Hej alle sammen og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag der skal vi teste Dubai Cookies. Ja. Jeg ved ikke om man skal sige reklame, men nu siger jeg reklame for Bergen. I guess det er sådan man udtaler det, jeg ved det ikke. Så please don't judge. Nå, men lad os smage. Oh shit. Okay, godt. Jeg tror, det er sådan. Men der er 8 styks, og de er ret små. Eller, de er små. De er ret store, mener jeg. Så lad os åbne dem. Og der er faktisk en, der efterspurgte, om jeg kan lægge nogle flere Rolex-videoer op. Jo, det skal jeg ikke. Ej, jeg kender godt den der sådan lidt kage-parfume-duft. Det er præcis det, de dufter af. Vi ser sådan her ud. Så kan vi se, der er kiks. Okay, lad os smage. Cheers. 3, 2, 1. Ikke dårligt. Jeg synes, man mangler det der pistachecreme. De will like. Okay. Jeg er lidt bare, altså pistachecreme og sådan noget kiks. Det er egentlig bare det. Og med chokolade rundt om. Det er virkelig kedeligt. Jeg savner den der sådan Dubai-smag. Og så meget forventer jeg heller ikke af det, fordi altså, hvad skal man forvente, altså, når vi har købt dem igen, det kommer altså på, at jeg bliver vildt meget obsessed med dem. Ellers tror jeg desværre ikke, jeg vil købe dem. Kan jeg anbefale dem? Hvis man vil prøve noget forskelligt, og man ikke har smagt Dubai før, så er det her en sådan starter. Altså hvis man ikke har smagt Dubai chokolade før. Så vil jeg sige, at det her er en starter. Jeg købte dem i Bilka. Jeg ved ikke, om jeg skal se reklame, nu siger jeg bare reklame. Også som jeg ikke vil betale for det, men jeg kan ikke finde ud af de nye regler. Så, men det er altså ikke lige mig, men jeg vil spise dem alligevel, fordi at det er 15 kroner. Så jeg spiser dem. Jeg ved, der ikke har smagt Dubai chokolade. Prøv dem. Altså, prøv de her cookies. De så sådan her i indpakningen. Så jeg leder efter dem her. Like og subscribe. Ses. Bye.